Og YouTube, interesserer I at spille på en server? Ja. Okay, Storm Andreas. Det er så sprung. Få alle jeres venner ind på serveren. Der vil blive holdt byggekonkurrence tilmeldt til Isby eller Monus P2. Det er de smyger, okay. Free build. Det er sådan, at du starter. Jeg rykker ikke. Flaske. Det er de free build. Au. Okay, spawn. Bedste ven. Okay. VP, det kan du komme ud af. Det er der skrid. Så skriver man sådan her. Så ruller den her. Og så går vi huller. Og så kan vi tage den ud det her hul her. Spawn! Wap, spawn, bitch. Jeg går nu væk. Nu væk. Lol. Okay, det kan den ikke. FPV, det er også sådan, hvor man slår sig, og det er LWPV, og det er FPV. Og så er der en herom, hvis du går bagom, så er der sådan en shop her. Og så hvis I skriver money, eller skråstreg jeg rykker sand. Nej. Grus kan du købe, eller det kan du sælge, jeg kan ikke købe det. Jo, bare. Og det kan gøre det samme her. Lol, man kan jo ikke engang få dem der. Nå, okay. Saplings. Sandstorm. Okay, det er dyrt. Det er dyrt, men... Ja. Melon. 1 million, det kræver mange penge. Og sådan en charmer. Så der en is. Der. 5.000, sindssygt. Så diamond. Okay. Prøv at se her. Bedrock for 1 krone, man kan slet ikke få Bedrock. Prøv at se hvor mange penge. Nå, man kan ikke købe det. Ja, okay. Kæft, det koster mange penge. Ja, så køber jeg den. Og har jeg fået den. Det er det også. Du har lige fået en besked, ikke også? Nu, du har så fået 10 beskeder, du kan svare på. Nu skal du også lige være sød at svare. Og lave en YouTube. Så. YouTube. Så tilbage.
Bare lige skrive en besked på min mobil. Slikbowl. Slukvand. Hvad fanden er slukvand? Det tænker jeg lige på. Slukvand. Lol. It is in a little water. Lol, undskyld. Kan man godt tage det? Stikbøf, kage, æble, småkager. Se. Diamond spots, bitch! Nej. Og så gik også sådan noget her. I kan have 5 homes. Det er det 5. homes, jeg har. Og så skal jeg lige lægge den lidt over. Så. Hvad fanden er det for en ky, når det er... Og så melon. Melon. Har jeg ikke sådan nogle bones? Jeg fik ikke bones. Okay. LOL! Vi ses, YouTube, hej.